Hej, jeg hedder Julie, og jeg ejer Kartotek Copenhagen. Jeg vil gerne lige fortælle lidt om vores kalenderbog for 2025. Den er nemlig lavet lidt om, med lidt mere fokus på selvreflektion, og lige give dig rum og tid til at reflektere lidt over, hvad dine intentioner er for det år, du går ind i. Den ser sådan her ud. Den er stofindbunden som altid, og har et læsebånd. Og så er den trykt i Europa, og vi har svensk papir indeni, som vi plejer. Der er selvfølgelig de kalenderoversigter, som du har brug for. For eksempel det her 6 måneders overblik, som vi starter med. Men så er der også i starten en sektion, som handler om året, der kommer. Dine intentioner for året, hvad der er vigtigt for dig, hvad du ønsker mere af i dit liv og mindre af i dit liv. Så er der plads til at skrive lidt ned omkring de begivenheder, som du ser frem til, og lidt refleksioner over noget, du ønsker at få mere klarhed over, noget du ønsker at dyrke mere i året, der kommer, noget du har lyst til at tage initiativ til, og noget du vil arbejde på at acceptere. Desuden så er der som noget nyt kommet en månedsoversigt ved indgangen til hver måned. Og det betyder, at du lige kan plotte de allervigtigste ting ind og få sådan et månedsoverblik, som kan være meget rart at have. Der er også for hver måned plads til at lige reflektere lidt over, hvad der er vigtigt for dig i den kommende måned. Du kan skrive eller tegne, eller hvad du har lyst til. Og ellers så er der selvfølgelig de klassiske ugeoversigter, som der plejer at være. Bagerst i bogen, der er der et overblik over det år, der kommer efter, nemlig 2026. Men så er der også lidt mere plads til refleksion. Det handler om noget, du har været taknemmelig for i 2025, hvad du kan være stolt af, og en værdifuld lektie, som du har lært eller er i gang med at lære, og noget, du glæder dig til. Og så er der lidt plads til nogle visuelle minder på sådan en side her. Jeg håber, at du synes om de forandringer, som jeg har lavet i bogen for 2025. Jeg synes i hvert fald selv, at det giver rigtig god mening at være lidt mere fokuseret på dine intentioner og dine drømme for året, der kommer, og det at kigge lidt tilbage på året, der gik. God fornøjelse med den.